Goddag, og velkommen til Dixon og Lillefingers blog. En af mine venner, der er Rami, en dum som der. Sidste weekend så gik vi ind af en butik, ikke? En Netto, Døgn-Netto, du ved ikke? Vi gik op, hvor vi skulle til at betale, og så han glemte at tage sine ting ud af lommerne. Så han gik bare gennem den der kasse, uden at betale, mens jeg betalte for mit. Det var faktisk tyveri. Fuck dig. Det var sygt dumt. Ordentligt sejt lavet. Det var sygt dumt, men stjæler ikke. Har du stjålet før, Lillefinger? Aldrig. Jeg tør ikke. Det er jeg. Det er derfor, jeg kan sige, at det er dumt. Fordi når man først er blevet ramt en gang af at få en plet på din straffetest, så kan du ikke lave det om, vel? Jeg tror, det er derfor, de har lavet en ny reform der, hvor de kan straffe op til 9-årige. Fordi at 9-årige, når de bliver straffet, så lærer de en lektie i en tidlig alder. Okay, han er slå hårdt ned på de kriminelle. Så stopper man bandekriminaliteten. Alle bander bliver stoppet. Og dermed så standser man også den organiserede kriminalitet, der foregår i Danmark. Jeg har ikke mærket bandekrigen efter, at de lavede den lov. Jeg har ikke set en perker på gaden, efter de lavede den lov. Ja, før de lavede den nye lov der, så... Der mærkede jeg bandekrigen rigtig tæt på min krop hver dag. Altså, jeg var selv med i bandekrigen. Hvilken side? Black Cobra. Var du højt op i band? Altså, jeg har selv prøvet det der med, hvor man blev taget med kniv i lommen, du ved. Jeg var på vej ud for at slås, og så blev standset af en af mine gode venner, der hed Markus, mor, politidag. Hun standsede mig og tog min kniv og satte mig i fængsel i 5 dage. Kom jeg ud, og så stak jeg ham sådan en. Det er hans skyld. En gang hvor jeg var ude med dem på den sorte slange der, så var vi ude for at tæve nogle fucking kartofler, mand. Som kaldte det perker efter mig, for eksempel. Jeg var så selv født i Danmark, men altså jeg fucking hader kartofler. Jeg har også et dansk opsamling, men kartofler er noget af det værste, jeg ved. Er du med på den? Vi smadrer dem sønder sammen. Fuck lidt kartofler. Det danske svin er ikke noget værd. Jeg er selv halv nordmand. Så når vi har smadret de fucking danskere der, så ringer de så efter flere, som de altid gør, de fucking hyæner, mand. Jeg har lovet dig for, at vi bankede dem alle sammen. Fordi vi havde kniv med, og det havde de ikke. Hvem fanden slås med næver til en knivkamp? Det tror jeg ikke, der er nogen, der gør, hvis de er kloge nok. Invitationen hedder knivkamp, gjorde den ikke? Gjorde den i hvert fald. Var jeg ikke sådan noget? Kom, så slås vi med hænder, hvor vi har knive i. Jeg husker det dengang, hvor du talte det til mig, ikke? Ja. Men du har skrevet et Word-dokument, hvor du sendte det til dem, ikke? Ja, standard. Så det op på deres dør. 100%. Udfordrer dig. Ja, jeg kører. Sådan er det. Vi kører som en vild vesten. Udfordring, udfordring, udfordring. Duel. Og var deres egen skyld, hvis de glemmer kniven. Bare deres egen skyld. Og ikke har set invitationen. Sådan det. Det kan være, at de har fået en invitation, uden at de ved det. Så kan jeg bare gå hen til dem på gaden. Så bare stik dem. Det virker sgu i, hva'? Det virker sgu i retten. Den holder i retten. Det kan jeg love dig for. Det virker sgu i retten. Det kan jeg fandme love dig for. Jeg kalder det faktisk nogle gange rotten. Det er sådan en rottested. Hvor de bare sidder og fængsler folk, der ikke har gjort en skid, du ved ikke. Fucking rotten, mand. Min far, han røg i fængsel i 20 år for en massakre, han lavede på en skole, du ved ikke. Og han har ikke gjort en skid. Så uretfærdigt. Han havde fingeraftryk på knivvåbnet, ikke? Og altså, så var han blevet fængslet for det, men det kunne lige så godt bare være en, der går over og planter hans hånd, det er det. Det kunne det sagtens have været. Nu var han så på gerningsstedet, men det er lige meget. Så jeg levede uden far de første 20 år i mit liv. Jeg har stadig ikke nogen far, du ved ikke. Han ved det jo fremadrettet, ikke? Men han kommer nok tilbage på et tidspunkt, det er det, jeg tænker, ikke? Og så har jeg måske en rollemodel. Det er det, jeg håber på. Han håber på den der faderrolle, ikke? Det gør vi alle sammen.